Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Detective Pikachu. Jeg var lige ved at glemme, hvad spillet hed. Som altid må I gerne efterlade like, og hvis I kan nå de 200 likes, bliver jeg super, super glad. Og så skal jeg svare på dagens spørgsmål, som kommer fra Alexander Dornov. Spørg, hvad er dit yndlings Pokémon-spil? Og jeg tror faktisk, det er Pokémon Sølv og Guld, eller Heart Gold og Soul Silver, tror jeg har besluttet det er. Men jeg synes faktisk også, at Ultra Moon og Sun er rigtig gode. Skriv, hvad jeres yndlingsspil er nede i kommentarfeltet, og husk at stille mig nogle spørgsmål, så kan det være, at I kan komme med i en af mine serier. Nå, lad os komme videre i det her spil. Vi er ved at finde ud af, hvorfor Charizard gik amok. Kazam. Kan du fortælle os, hvad du ved om Charizard? Kazam. Charizard var normalt fuld af energi og var super glad, men da efter den gik amok, så var den komplet drænet. Måske gjorde den sig selv træt eller et eller andet. Det er måske det, der skete. Men hvad var det, der fik den til at skubbe sig selv så hårdt, så den blev så gik så meget amok? Der er altså et eller andet mærkeligt ved det hele. Okay, den var træt. Hov, det kunne være, vi skulle spørge om det sidste, faktisk. Kazam. Åbenbart så brugte Alakazam sin angreb for at imponere dem, der så på. Nu hvor du siger det, så svævede den faktisk på hovedet lige før, ikke? Den siger, at den kan bruge psykiske kræfter, men at den laver faktisk et ret utroligt show med det. Nå, den er ret sød. Hvad siger Loudred herovre? Hvad siger Charizard? Loudred. Åbenbart så vil Charizard rimelig op at køre over, at den skulle være den hovedpokémon under paraden. Og man kunne altid stole på den, og alle menneskene troede på Charizard. Og så gik den berserk. Der er i hvert fald noget, der ikke er rigtigt omkring hele det her. Så du hjalp med at annoncere parktingene. Ja, den har i hvert fald en stemme, der kan høres. Og du prøver altid dit hjerte ind i dine råb, hva? Og du vil gerne have, at det er sådan her. Hvem er den her, du taler om? Okay, der er altid en Loudred, som man kan høre tæt på Cannon Duty. Hvad fanden? Okay, jeg ved ikke helt. Den annoncerer ting. Det vi skulle lære af det. Og det er tæt på Tivoli-hjulet. Er det det, der hedder? Det der store hjul der. Crow! Du har været op med en kamp mod Charizard dagen før problemet. Hvad skete der? Murkrow. Den blev vred på dig, da du prøvede at tage noget. En af den skinnende ting, som en af gæsterne havde på. Det lyder mere som om, at den var sur på dig. Mere end at det var en kamp, var. Wow. Det er ret komfortabelt at være her, når der ikke er nogen mennesker, der prøver at jagte dig væk, var. Du forstår ikke helt, hvorfor andre Pokémon'erne ser så deprimerede ud, var. Nå, jeg mener i hvert fald, altså mennesker plejer at jage Murkrows væk, og de har tabt en masse venner. Altså, du siger, at der er mere plads nu for alle sammen, så du har alligevel ikke nogen sympati. Jeg gætter på, at Pokémon'er har alligevel andre perspektiver af mig. Okay, det der Murkrow er sådan lidt en douche. Hvad er det, der er her? Okay, der er ikke noget herover. Nå, men vi den der Stufful er vi ikke kommet nærmere på. Hvad med den der Tropish? Den synes jeg ikke, jeg kan finde. Tropish er der. Det var ikke det, jeg ville spørge dig om, faktisk. Det har vi spurgt dig om i... Yes. Charizard. Du ved ikke noget om problemet, men du hørte om Charizards navn før. Du siger, at det var en rigtig sød Pokémon, Charizard. Ja. Okay, så de siger ting som, at de virkelig savner Charizard, og at de ikke forstår, hvorfor den gik amok. Det ser ud som, Charizard var rimelig populær, faktisk. Okay, så Charizard var en god fyr. Hvordan kan du lide at leve her? Trubbish. Hver dag er en skattejagt, hva'? Hvad mener du med det? Trub. Og jeg ser, at du leder efter skrald. Og der er snart ikke mere at lede efter. Nå, okay. kan jeg ikke få lov til at tage det der? Ja, yeah, så har vi vel talt med alle sammen. Wow, chill, dude. Men så har vi vel talt med alle sammen, ikke? Så skal vi vel bare trykke case notes. Kan vi fixe dem jo? Har vi noget, vi kan fixe det med? Hvad er det? Det er gas. Det ser jo sådan ud. Det bruger man til at ofte at fylde balloner op.
Har vi nogle mural pieces? Jeg synes ikke, jeg har fundet noget. Hvad siger han? Jeg skal lige prøve at se, hvad der sker hernede. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. If R was the cause, there would have been telltale signs on Charizard. Let's organize all our testimony. Hvad er R's karakteristikker? Det her, det er jo ikke rigtig noget med det her at gøre. Nej, det er ikke de ting, vi skal vide, det her. Kan vi fikse mural? Og vi skal finde ansigt. So why don't we head over there now? Nå, vent lige lidt. Nå, det kan være, vi kan fikse det, hvis vi bare står derovre. Det kan være, at tingene ligger på jorden. Okay. Why don't we go ahead and fix this mural? We can gather up all the shards and fit them in. Har det. Så vi skal lige gøre det her hurtigt. Okay, det er ret fedt det her. Sådan. Der var et lille puslespil. Yes, that's right. Nå. Okay, det var nemt. Jeg troede, vi skulle ud og lede efter noget. Smykkel C, vi har fikset dit værk for dig. Jeg ved ikke, hvad mode er på dansk. Det kan jeg ikke huske. Og du overrasker mig. Du behøver ikke at takke os. Vi har bare lyst til at gøre dig glad igen. Det ser ud som, at det virkede faktisk. Det betyder en masse for ham, det her. Smør. Er alle sammen i det, og det er et maleri af parken før problemet, så det er derfor, du godt kan lide det. Det viser også Pokémon, vi ikke har set. Hey, kan du fortælle os om de Pokémon'er, der er her i? Ja. Jeg har aldrig set den Pokémon før. Smørgel. Det er en Hoppip. Den blev åbenbart blæst væk med vindene, da det hele skete. Hvad? Er den okay? Smør. Den siger, at den kommer tilbage, den kommer tilbage, når forårets brise starter med at blæse igen. Okay. Det er en Pokémon. Den har en blomst på den hoved. Smør. Ja, det er en skipplume. Den at blive her minder dem så meget om tingene, da tingene var mere livlige. Det får dem til at føle sig ensomme, og det er derfor, de tog et andet sted hen, åbenbart. Hvad er det for en Pokémon? Smørgård. Det er en lidt åbenbart sådan en lidt af en problemskaber, men Smørgel siger, at den alligevel havde det godt med Charizard. Litten lever stadig i den her park og venter på, at Charizard kommer tilbage. Hvad med Charizard? Det er en rimelig imponerende Pokémon. Er det Charizard? Smør. Alright. Slap lidt af. Ja, det her, det er Charizard. Smørgel siger, at Charizard var altid sammen med dens venner, og den så rigtig sej ud, når den fløj igennem luften. Det lød som om, Charizard virkelig var populær her. Det må have været R, der fik den til at gå amok. Det her, det er også en skipplån, ikke også? Smør. Åbenbart, så blev de virkelig, virkelig ked af det efter problemet, og så fløj det et sted hen. Okay, vi har fundet ud af alt, hvad vi ved om Pokémon'erne, som er del af det her sted. Det ser ud som, at der var en masse flere Pokémon'er her, før parken lukkede ned. Jeg ville ønske, at vi kunne tale med dem. Det ser ud som, at vi ville være i stand til at tale med i det mindste én Pokémon, som kendte Charizard mega godt. Har du fundet ud af, hvad for en der var? Det må være Litten, ikke? Som kendte den rigtig godt. Det er rigtig Litten. Litten er der stadig her rundt omkring. Og den er åbenbart rigtig gode venner med Charizard. Hvis der er nogen, der kan hjælpe os, så er det Litten. Ja, lad os finde den. Det burde være et eller andet sted her. Hvis du opdager et sted, hvor Litten kunne være, så lad mig lige vide det. Du ved, for at få min opmærksomhed, ikke, så skal du bare trykke på mig. Ja, okay. Hvor er Litten? Ved du, hvor den kunne være? Smørgel. Den siger, at Litten ofte gør sin egen ting, så ved jeg ikke rigtigt, hvor den er. Lad os lige spørge om Charizard også. Det kan være, han giver noget. Den sagde altid hej til Charizard før paraden, men Charizard virker, som den altid var. Åh. Okay, jeg trykker lige hurtigt igen der. Ja, det er stille og roligt. Jeg tror, vi skal finde ud af, hvor at Litten kan være. Og Litten kunne godt være enten nede ved maden, eller noget andet ved net. Kunne den være her?
Lidt nær du her, det ser ikke sådan ud. Okay. Så prøver vi at kigge. Et sted, der ligner noget, hvor en kat kunne være. Den kunne være derovre ved døren, tænker jeg. Døren er en lille smule åben. Måske er den indenfor. Det kunne være. Litten, er du derinde? Litten. Ah, det var den. Åh, den er sød. Det er også den på. Miau. Du behøver ikke være sådan defensiv. Vi er ikke for at skabe problemer. Vi vil bare gerne finde ud af, hvad der skete dengang. Miau. Du kan ikke stole på nogen, som er sammen med et menneske. Og det er lidt problematisk. Hey, Litten, jeg forstår godt, du ikke kan stole på mig. Men har du ikke lyst til at finde ud af, hvorfor Charizard fuldstændig gik berserk? Miau. Og det her, det er Tim. Vi prøver at finde ud af, hvad der skete den dag. Vi vil virkelig værdsætte, hvis du hjælper os med at finde ud af det. Og hvad skete der så? Miau. Var du en del af paraden? Miau. Jeg ser. Du var ikke en del af paraden, men du kunne se problemet, og du hørte en høj lyd fra hovedstedet. Så du løb hen for at se, hvad der skete. Og det er da, du så, at Charizard gik amok. Miau. Var der noget mærkeligt ved Charizard? Det er lige meget, hvornår det var. Var det før, om det var før eller efter paraden? Kan du huske noget? Miau. Hvad havde Charizard? Kunne ikke huske, hvad der foregik, under, da han gik amok? Det er interessant. Ligesom de andre ting, vi har opdaget. Den huskede ikke noget. Det kan de andre heller ikke. Du kan virkelig godt lide det her sted, og du havde en masse venner, som du godt kunne lide. Og også en masse mennesker var. Miau. Og imellem showsene, så tog du og Charizard ud for at vise menneskerne tricks med dine flammer. I må være et godt team. Miau. Nej. Du har fået den forkerte idé. Charizard gik ikke berserk bare på grund af det. Ligesom, fordi han ikke kunne lide dig mere. Og jeg havde ikke troet, at... Jeg havde ikke troet, at Charizard gik amok på den måde, at den virkelig troede, at den var blevet sur på den. Vi er nødt til at løse den her sag på grund af for alle Pokémonerne her. Nå. Kan I vide, hvad vi så? Og nu vil Stoffel gerne snakke med os. Og det ser ud som, den gerne vil tale med os nu. Og undskyld, vi har skræmt dig tidligere. Og du stoler endelig på os. Vi har ikke tænkt os at prøve at fange dig eller noget. Jeg er så glad for, at du gerne vil snakke med os nu. Stof. Og du var en del af paraden, så hvordan var det? Og paraden blev holdt lige her, og der var en masse mennesker, der kom for at se det, ligesom altid. Og var der nogen ting, som ikke var helt normalt den dag? Der var et eller andet, der blinkede hele tiden. Var det ligesom en slags kamera, eller hvad? Jeg kan forstå, at kamera-flash er rimelig skræmmende, men hvis det var normalt, så tror jeg ikke, at det ville være nok til at få Pokémon til at gå amok. Okay. Spørg om Charizard. Tror du, du kan fortælle os noget om Charizard, da den fuldstændig gik amok? Pludselig gik amok. Det var som om, at det ikke var den samme Charizard mere. Og det var som om, dens øjne havde skiftet. Hvad for en slags øjne havde den, eller farve var de? De var rød. Det er noget, der får dig til at tænke. Er det ikke det, Tim? Ja, det er lige fuldstændig som er. Jeg ser, så mange af dine venner har smuttet nu, og du føler dig ensom, hva'? Alting har skiftet efter problemet. Har det ikke det? Okay, nu ved vi, hvad der er sket med Charizard. Nu kan vi sætte tingene sammen her. Tim. Yes. Nu kan vi rent faktisk... Nu har vi tre af de ting, som passer med R. Was the cause, there would have been telltale signs on Charizard. Let's organize all our testimony. Yes, så vi har... Charizard var exhausted. Så har vi... Charizard kan ikke huske tingene, der skete. Så har vi Charizards øjne gik amok. Yes. Do you think that's right? Det var de tre ting. That's it. Those are the same traits as the other Pokemon that became aggressive because of R. Which indicates that Charizard was also under the influence of R. Yes. Så ved at løse mysteriet, Charizard gik amok, så R var involveret, når alt kommer til alt. Ja. Det må være derfor, at det min far også havde fundet ud af. Det er derfor, han kommer hen. Kazam, hvad vil du have, Kazam? Eller Kazam, har du fundet ud af, hvad der var skyld i problemet? Ja, Charizard gjorde ikke tingene på grund af hans egen vilje. En eller anden fik ham til at gå amok. Kazam, hvad er det, Kazam siger? Jeg håber ikke, at den kommer til at ikke kunne lide mennesker, eller sådan noget. Kazam, det havde du regnet med. De andre besøgende var her også for at undersøge det. De andre besøgende, hvad betyder det? Måske Harry, og måske en mand med en Pikachu kom.
Måske er det Harry, der kommer. Der kom åbenbart en mand med en Pikachu for nogle måneder siden. Lad os se, om vi kan finde mere ud af mere. Okay, hvad siger du? Spørger med Harry. Kan du fortælle os mere, du husker? Husker du noget? Eller kan sige? Så du siger, at jeg er den Pikachu, der kom for et stykke tid siden. Så min far kommer her faktisk. Ja, jeg husker ikke noget. Hey, Alakazam, da du så min partner og mig, hvordan var vi? Og vi var rimelig sure, eller hvordan kan det, eller rimelig irriteret. Nå, hvad kunne der have sket med Harry på det tidspunkt? Jeg tror ikke, den ved det. Lad os se, om vi kan finde andre Pokémoner, som så mig med min far, eller så min far. Starf. Og du husker ikke, du så nogen. Nå. Min far, han var så nok. Okay. Ah, okay. Jeg har det med at trykke forkert. Det er altså ked af. Skal man lige trykke forbi det hele. Og ja, tak. Louden. Så du husker ikke at se nogen? Okay. Okay, han husker heller ikke noget. Murkrow så tingene op fra. Det kunne godt være, at Murkrow så noget. Hvad så, Murkrow? Hey, så du nogen her for nogle måneder siden, som havde mig med? Du husker ikke noget. Okay. Har du opdaget nogle skinnende ting? Kan det være, du så du min absolut skinnende brillance og skinnende talent? Stop, Pikachu. Lad os tale med nogle andre. Okay, godt, Pikachu. Hvad med Litten? Det kan være, Litten kan huske noget. Ja. Der var nogle mennesker, som kom og ødelagde Fine Park. Betyder det, at den tror, at mennesker kom for at tage Charizard? Jeg tror ikke, den taler om min far i hvert fald. Nej, det ved den. Så Litten ved heller ikke noget. Jeg tror det måske, det er Smurgle, der ved det, eller et eller andet. Vi har også Trouble selvfølgelig. Den er lige flyttet ind. Trap. Hvad, du så mig med en anden? Fortæl mig om det. Trappish. Så du os give os noget til en Bunnery. Bunnery er en Pokémon, ikke? Kan jeg vide, om den stadig lever her i parken? Og den siger, at den ofte gemmer sig ved forlystelse, altså det der Tivoli-hjul, det der forlystelse, jeg kan ikke huske, hvad det hedder på Danmark. Nå, hvad venter vi på? Lad os tage afsted, Tim. Skal vi lige hurtigt snakke med Smurgle som det sidste, men vi skal i hvert fald ofte op til det der hjul der. Hey, hvad så? Smurgle! Så du en person komme her for noget tid siden? Det var noget tid siden. Smurgle. En gut i en rød skjorte? Nej, det var ikke i dag. Jeg mener noget tid før i dag. Hvis du ikke har, så er det også fint. Jeg tror ikke, den ved noget. Okay. Han har lovende kort tidsudkommelse. Stener nok. Okay, jeg tror, vi skal herop. Kan? Ja, okay. Jeg kan godt lide de her cutscenes. Bunnery should be up ahead somewhere. Yeah, but the rain is really starting to come down. I hope it doesn't get any worse. You spoke too soon. Come on, let's go. Yeah. Okay, vi skal finde en Bunnery heroppe. Det kan vi nok godt gøre, kan vi ikke det? Oh, hvad har vi herovre? Det er som der er et mærke, som efterlader en Pokémon. Og bare kig på det mærke, gør mig nervøs. Ja, det føles også som et anderledes område, det her, end hovedstedet. Eller hvor vi lige kom fra. What are these gashes from? I know Charizard went on a rampage in the main square. But why are there marks here? Jeg ved, om Mewtwo har været her, eller et eller andet. Jeg tror altså, der sker noget. Hov, kan jeg vide, hvad det er for en Pokémon? Heliolisk. Og den er også en strøm-Pokémon. Den har ikke brugt så meget. Lilisk. Den ser ud som, den er lidt i problemer. Kan jeg vide, hvad der foregår? Heliolisk. Hvad? Bunnery er i problemer. Den er fanget op i Tivoli-hjulet. Jeg kan simpelthen ikke huske. Forlystelses... Ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Bun. Det ser ud som, den er fanget derop. Det her, det er ikke så godt. Jeg er nødt til at hjælpe den. Okay, hvad siger du? Læsk. Og du var... Du plejer at lave strøm til den. Nå. Igennem en maskine, som mennesker har lavet. Så den gik af strøm. Så Tivoli-hjulet er gået i stykker. Er aldrig gået i stykker på den her måde. Måske det er maskinen derovre, der er blevet ødelagt. Nå, så derfor den går amok. Er det maskinen, som har et elektrisk board? Måske blev det ødelagt på grund af lynnedslaget. Det kunne have været alt muligt.
virkelig, det er sådan en forlystelse, som ikke har blevet repareret i lang tid. Lad os tjekke, dog. Hvorfor gik den derop alligevel, Bonnery? For at kigge på byen? Okay, den er derop. Okay, lad os finde... Jeg gætter på, at vi skal ned og have Loud til at køre her. Og du kom hele vejen herop til os, Loud. Og så er du en anden Loudrun end den, der er dernede. Når du bare også høj. Og du er faktisk højere. Du kan faktisk råbe højere end den. Når du er på cannon duty. Du styrer kanonen. Kan du bruge din stemme til at... What? Hvad er der sket med Bonnery? Er den fanget derop? Wow, den er virkelig bekymret om Bonnery. Og den er simpelthen for høj til, at jeg kan høre på den. Jeg håber, den slapper lidt af. Så du brugte kanonen til at få fyrkeri op at flyve. Det lyder som, din stemme har nok kraft til at blæse kanonslag op i luften. Det er alligevel en ret høj stemme, du har. Den siger, at den arbejder sammen med Loudred, den anden Loudred, placeret for med paraden nogle gange. Den siger, at dens egen stemme er bedre dog. Men den anden stemme, den anden har godt potentiale dog. Hvad delen skal vi finde her? Kan vi overhovedet komme herned? Jeg gætter på, at det er låst af, ikke? Jo, det er ikke et sted, vi skal hen. Hvor er den der maskine? Er det her? Den er jo nok deroppe i midten. Men jeg tænkte lige, at vi skulle tjekke de her hjørner her. Hvad har vi her? Det er godt, det er god udsigt her. Men der er nok en bedre udsigt op i forlystelses... Hvad er delen? Hvad er godt? Hvorfor er der en hjelm her? Der må nogen, der har efterladt den. Den ser ud som, den er alt for ny til det. Måske der er en af Pokémon'erne her, der har fået den herover. Jeg tror, det ender med, at vi skal have Pikachu eller en eller anden ud i ind i kanonen eller et eller andet sindssygt. Det er et elektrisk panel. Det må være sådan, at elektriciteten bliver sendt ind i Tivoli-hjulet der. Det ser ud som, den her virker fint. Okay. Jeg skal lige finde ud af, hvad delen vi gør her. Går vi herind? Den. Det er det kontrolrummet til forlystelsen. Det ser sådan ud. Der er måske noget, der går i stykker derinde. Lad os tjekke. Vi bliver nødt til at få Bonnery ned. Vi bliver nødt til at få en eller anden måde at få den åben. Ha! Joltex! Joltex! Gid, hvad de var. De løb i hvert fald væk, før jeg kunne nå at se, hvem det var. Og de Pokémoner hedder Joltex. Og Tim, kig her. Der er... Så ledningerne inde i maskinen er helt ødelagt nu. Du har ret. Hvad er det? Det er måske det her, der har fået forlystelsen til at gå ned. Det er i hvert fald give mening. Og Joltexen er lige smuttet. Det kan være, de har noget... De ser ud som, de har noget i deres munde. Det kan være, det er en del af maskinen. Hvis vi nu kan få dem tilbage, så er vi måske i stand til at få ledningerne tilbage igen. Okay, lad os finde Joltexer. Okay, lad os finde nogle Joltex. Nogle bavianer. Hey, kig Pikachu. Og de bider alle sammen på et stykke af ledningen. Altså i Joltex, I er nødt til at give os de ting tilbage, som I tykker på. Joltex. Og så løb de. De løb væk. Åh, sikkert nogle problem, som folk... Lad os tjekke området. Okay, så må vi se, om vi kan finde dem. Hvor kunne de være? Kunne der være gemt en herinde? Hey, det er godt øje, Joltex. Kunne du komme ud derfra for et sekund? Hvad mener du med, min stemme for stille? Kan du give mig et eksempel? Hvad du prøver på? Jolt. Jolt kom flyvende ud. Wow, jeg havde ikke troet, at din stemme havde så meget kraft. Jolt. Undskyld, at vi overraskede dig, men vi er nødt til at tale med dig. Kan du give os den der del tilbage? Vi er nødt til at redde Bonnery. Jolt? Ja, det er den. Tak skal du have. Okay, del 2. Hov, kan vi tale med ham? Jolt. Og den synes, det var et godt sted at absorbere elektricitet det her sted, da den flyttede hertil. Men da parken lukkede ned, så kunne den ikke absorbere mere elektricitet, uden at blive jagtet væk. Men nu er der mindre elektricitet her, så den er meget ked af det. Gæt dig på, at forlystelsen her er det eneste sted, hvor der er strøm, så det kan være, det er derfor, den er gået herind. Jo, den siger, at en af dem løb ned under. Så bliver den så gå derned. Det er godt. Det var faktisk godt hent, fordi jeg kunne nok have gået rundt og lidt herop hele tiden, og så ikke fundet den sidste. Der er i hvert fald en, der er smuttet. Hej med dig. Jolt. Hey, kan du give mig den her ting tilbage? Vi bliver så at bruge den. Tak. Og du kom bare til at spise den tilfældigt, fordi du synes, den smager så godt. Kan du ikke passe lidt på i fremtiden? Okay, det var sådan den første. Okay. Spørg lige om den anden.
Jolt, jolt. Den siger, at en af gutterne løber over til den anden side. Og det er den mærkelige en. Oh, det kan være, at den gemmer sig et mærkeligt sted. Det er så den, vi har fundet. Det var den første, vi fandt. Det var den, der gemmer sig det mærkelige sted. Jeg tror, vi skal bruge den her hjelm bagefter. Men den anden sag, at der var en, der var løbet herned. Så der skal vi selvfølgelig ned. Men før vi finder den sidste, så siger jeg tusind tak, fordi jeg sidder med. Som altid må jeg meget gerne efterlade et like. Og hvis vi kan ramme de 200 likes, bliver jeg super glad. Det her, det er Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Og husk at skrive et spørgsmål ned i kommentarfeltet. Vi ses. Hej hej.